her er Diablo. Hele Sydfyns Radio. Intet morgenbord uden en ny dag. Diablo. Nu kan jeg lige byde godmorgen og velkommen til Therese Leander, der er stifter af Børnefyn. Og det er jo en hjemmeside, hvor man, jeg skulle til at sige, både som barn og jo også som forældre, kan få masser af inspiration til, hvad man skal lave, når man så endelig har fri. Godmorgen og velkommen til. Tak skal du have. Og man kan sige sådan en, for sådan en hjemmeside som jeres, jamen det er jo op til weekender og lignende, dem bliver brugt ekstra meget. Og så op til ferie, ikke? Jo. Vi kan virkelig se en større tilgang, specielt i weekenderne, men også op til ferierne, hvor folk vinder og søger på, hvad der sker af aktiviteter på Fyn. Og der er denne her Børnefyn, vores hjemmeside, et rigtig godt sted at få et overblik over, hvad der sker. Og det, som jeg synes er rigtig fint, det er, at I har lavet sådan en liste over, hvad man kan opleve med børnene. Der er anmeldelser af børnevenlige efterårsferiefilm osv. Men så er der også sådan en sektion for, hvad man kan lave, hvis man ikke har en krone på lommen, og man ikke har lyst til at fare omkring, men man bare måske vil ud i skoven og hygge sig lidt. Eller ja, noget, lige præcis, fordi det kan jo godt være rigtig dyrt, hvis man skal ud og opleve noget hver dag. Jamen, vi talte lige om det der med, altså hvis man bare alle, altså mandag til fredag skal have sådan en stor aktivitet med 2-3 børn, jamen, så bliver det hurtigt en bekostelig affære. Så måske det også det. Meget godt at have nogle dage, hvor det er kastanje, der bliver samlet i skoven og sådan noget. Ja, lige præcis. Eller ud og finde nogle gamle blade, eller visne blade, og lave et eller andet ud af dem, eller gå en tur på stranden og finde nogle sten og male på dem. Men jeg skal lige sige, altså nu er det jo anden gang, du var på besøg her sidst, der var du her også sammen med Johanne, din medstifter af Børnefyn. Og hvorfor er det, I har taget initiativ til det her hjemmeside? Jamen, det springer ud fra faktisk også et behov, vi selv havde. Vi synes, der manglede et sted, hvor man kunne gå ind og finde de her aktiviteter, hvad der skete rundt omkring på hele Fyn. Vi oplevede, det var svært at finde ud af, hvad der foregik, og man skulle finde informationerne alle mulige forskellige steder. Og der synes vi, der var behov for at samle dem, så man hurtigt kunne få et overblik over, hvad der sker. Både af de sådan lidt større ting, som koster nogle penge, men også simpelthen få nogle input og nogle idéer til, hvad man ellers kan lave med sine børn. Og jeg skal lige sige, at der er rigtig meget på sitet nu, men jeg ved her i disse dage, op til efterårsferien, der arbejder jeg altså også på, at ligger rigtig mange artikler på. Ja. Og det, jeg synes er ret fint, det er, at det ikke er bare sådan en liste over ting, men det er sådan, det er sådan en meget fyldig beskrivelse af, hvad det går ud på, og sådan tips til how to do. Ja, lige præcis. Det er lidt sådan DIY også, og nogle opskrifter også. For eksempel, nu kommer der noget med æbler herinde, længe lægger vi noget op, fordi det er jo oplagt. Ja. Fordi der er så mange æbler her på Fyn. Så der ligger vi også nogle opskrifter ud, hvor man kan lave noget der, eller ja, andre ting, gå ud og samle nogle grene og lave noget ud af det. Så der er mange forskellige ting. Men hvordan er det så? Altså, jeg har en veninde, som har sådan en madbloggerside. Ja. Og hun siger, hun har jo tit eksperimenteret mad, og hun siger, altså det er, nogle gange så går det jo så galt, at så ligger hun det ikke op. Ja. Er der også nogle gange, I er ude at teste nogle ting, hvor så vil jeg sige, nej, det ønsker jeg ikke at udsætte andre for? Ja, lige præcis. Det har vi prøvet. Der har været noget. Og vi tænker, så har vi prøvet det. Ja. Og vi tænker, det lægger vi på, og det kan de folk få rigtig meget glæde af. Det tror jeg ikke, vi gør. Vi lader det være. Nej, for det er vel i virkeligheden den rolle, man får som redaktør, man bliver sådan en kurator. Man bliver sådan et filter for hvad der bliver præsenteret. Ikke? Jo, lige præcis. Vi skal jo ligesom selv tænke, at det er godt. Fordi hvis vi ikke synes, det er godt, og vi sover i den situation også har børn, så tænker vi, så er det heller ikke sikkert, at de andre vil bruge det. Og så det skal være sådan, at når de går ind på vores side, så skal det være nogle gode ting, og det skal være ting, der egner sig til børnefamilier. Så det er jo, det skal vi jo stå indenfor, kan man sige. Men nu er det efterårsferie på fredag, når skoledagen er overstået, så er der en hel uge. Faktisk jo altså 9 dage, hvis man tæller weekenden med. Ja, det er lang tid. Ja. Og for nogen, der lyder det som om, det er bare herligt. Men jeg ved, for nogle ældre forældre, der er der allerede nu stress på, hvad pokker skal vi lave? Ja, lige præcis. Det kan godt være lidt af en udfordring nogle gange at finde på noget. Også fordi man skal helst ikke blive ribbet fuldstændig. Og det kan man nemt blive, hvis man tænker, nu skal vi bare ud og opleve det og det og det, Odense Zoo og biografen og det hele. Og det koster jo bare rigtig mange penge, hvis du har en 2-3-4 børn nogle gange, ikke? Så der skal også være plads til at lave nogle ting, som ikke koster noget, og som er lidt mere hygge derhjemme. Og vi skal se på de gratis fornøjelser lige om lidt, men inden da, så skal vi sådan rundt omkring på Fyn. Vi skal til Forborg, Svendborg, Assens, Vissenbjerg, Ærø. Der er masser af aktiviteter, og nogle af dem koster lidt. Nogle af dem koster lidt, men det er ikke så meget, og der er selvfølgelig noget, der er mere dyrt end andet. Men der er blandt andet i Assens, der kommer lillenørderne Anders og Katrine til og giver et show. Og det er jo oplagt for de lidt mindre børn. Det er så søndag den 16. Jeg tror ikke, jeg vil stå og sige alt for mange datoer, fordi det kan man også gå ind og se på vores hjemmeside. Så kan man nemmere få et overblik over det. Der er også noget her. Den kommende weekend her, inden efterårsferien, der er noget æbleræs i Svendborg. Hvor der bliver sejlet en masse æbler fra Troens over til Svendborg Havn i de gamle træskibe. Det er super fint. Og så kan man gå ned og købe æbler, og så kunne man jo eventuelt gå hjem og lave noget med dem bagefter. Så har vi Ærø. Der foregår en masse aktiviteter på Søbygård på Ærø,
for børnene. Mange forskellige, sådan lidt mere, hvor du skal ud og snitte nogle ting, og sådan lidt mere naturaktiviteter. Og det koster, jeg tror, det er omkring 20 kroner, eller et eller andet den dur. Så det er noget, de fleste kan. Det er sådan noget, de fleste. Det kan også godt være, det er lidt dyrt, men det er deromkring. Det er ikke så dyrt igen i hvert fald. Og der er til mange timer sjov. Og der har de også noget, der hedder Ævskøbing Grand Prix. Det er for de lidt større, for de 8-16-årige, hvor de kan komme ud og køre sæbekasseræs. Ej, hvor fedt. Ret fedt, ja, lige præcis. Og det er sådan et tilbagevendende event, som bliver større og større for år. Der kommer flere og flere tilmeldinger faktisk fra hele landet. Så det er værd at besøge. Der går ikke mange år, så ser vi Magnussen være med. Ja, lige præcis. Så for ligesom at blive på øerne, så har vi Langelandsfortet. Det er også et rigtig godt sted for børn. Der er sådan nogle børnedage tirsdag og torsdag i efterårsferien, og der kan man bage snobrød, man kan komme ud og køre militærlastbil, og der er nogle forhindringsbaner og sådan noget. Så der er også rigtig mange muligheder derovre. Bare det der, de har det der store gevær, hvor man godt må sætte sig op i at køre. Bare det er fedt, altså. Ja, så fedt. Og nogle gamle fly også, og sådan noget, som man kan komme op i, og ubåd og sådan noget. Det er virkelig underholdende. Så er der Forborg Veteranjernbane, så man kan køre en tur med sådan en gammel veteranjernbane, som kører fra Forborg til Korinth. Og så i Korinth, altså den kører selvfølgelig frem og tilbage. Og i Korinth, der er også en naturlegeplads, som man kunne være lidt på, som også er super fin. Så er der i Vissenbjerg, der er et terrarie. Og det er sådan. Det vidste jeg ikke særlig meget om. Nu har vi boet her i snart 3 år. Det er sådan kun først for nylig her, jeg har fundet ud af, at det ligger. Der er sådan en rigtig fin lille terrarie. Og de har fokus på giftige dyr her i efterårsferien. Så det er faktisk også lidt spændende. Og de har fodringer, og man kan komme ned og høre nogle fortællinger fra dyrepasserne eller noget. Det lyder rigtig ulækkert. Ja, det lyder lidt ulækkert, men også lidt spændende, ikke? Det lyder meget spændende. Ja, der er noget med nogle giftige frøer og sådan noget lidt. Så det er altså, lidt anderledes. Jeg har prøvet at røre sådan en fuglelederkrop, ikke? Ja. Og den ser jo blød ud. Det har jeg aldrig. Den er hård. Den er fuldstændig hård, som sådan noget, som sådan en metalsvamp. Altså. Den ser sådan blød og dejlig ud, men det passer ikke. Ja. De der hår, ikke? Ja. Ej, stop. Ja, men så har vi også. Jeg skal ikke tænke for meget over det. Det begynder at klø i deres fødder. Du skal ikke til Tarabi, hvis den bliver, tror jeg. Det kan være, jeg springer den over. Så har vi også lige, fordi jeg tager Odense med også. Der er jo stor Harry Potter Festival. Så der bliver Odense Gader fyldt med trylleri og magi. Og man kan opleve alle mulige ting. Man kan sy sin egen troldmandskappe og lave en tryllestav. Og det er jo så den 21. og 22. oktober, hvor Odense bliver fyldt med trylleri. Så det kan man også opleve. Så der er mange ting, altså. Her kan man overveje, hvor Hogwarts lå, og så ligger de virkelig i Odense. Ligger i Odense, ja. Det kan man bare sige. Nu snakkede vi jo altså før om alle de ting, der koster en smule. Nu skal det handle om de gratis aktiviteter. Men inden der skal jeg lige sige, jeg har altså fået en sms, og det er fra min gode ven Ivan oppe i Bagenkop på Langeland. Og han gør opmærksom på, at der var altså en ting, vi overså lige før. Det beklager vi. Ja. Det vil vi gerne have. Og du har lovet at sætte det også på jeres side, så ja, vi er helt sikre. Ja, det skal vi nu. Og det er jo sådan, i alle ferier i Bagenkophallen, der ruller man jo det store anlæg ud, og så bliver det til Jump and Move. Ja, det er så fedt. Ja, og det er selvfølgelig også i efterårsferien, det ruller af stablen. Det koster et meget, meget lille symbolsk beløb at være med, men det er altså drønhyggeligt. Det er Bagenkophallen Jump and Move. Og det sætter vi på siden også, så man kan få mere information om det derinde. Ja, det lyder godt. Nu skal vi til de gratis aktiviteter, dem som ikke kræver så stor forberedelse eller penge på, ikke? Jo, lige præcis. Og der er vi jo så heldige her på Fyn, at der er vi omgivet af så meget skøn natur. Og det er den, vi gerne vil have, vi skal ud og bruge noget mere af. Fordi der er så mange aktiviteter, man kan lave. Selvfølgelig kan man altså gå en tur, og det er der også rigtig mange voksne, der synes er dejligt. Det kan for børnene nogle gange godt være lidt kedeligt, at sige, nu skal vi bare ud og gå en tur. Jeg skulle lige til at sige det. Det kan man da huske selv. Ja. Nå, vi skal bare gå en tur. Ej, okay. Så der skal være et formål med turen, ikke? Så er det altså lidt nemmere for de der unge at slæbe med. Og det kan jo være mange ting, altså, men sådan noget, gå ud og samle nogle ting. Altså visne blade kan man bruge til rigtig mange sjove ting. Sten, du kan male på sten. Du kan gå ud og samle nogle grene og nogle små kviste, der kan du lave alle mulige forskellige ting, små lysestager og sådan noget. Og det er jo også nogle opskrifter, eller hvad man skal sige, DIY-projekter, som vi vil lægge ind på vores side, så man kan få noget inspiration til, hvad man kan lave. Nu sagde jeg lige, man kan lave en masse med blade, og det må godt være, jeg er helt fantasifuld. Hvad kan man lave med blade? Jamen, man kan lave mange ting. Man kan lave små kranse, eller man kan lime dem på noget papir og lave sådan nogle små bladedyr, hvor du går ud, og så først så tegner du en tegning og tænker, hvordan skal den se ud? Og så går du ud og finder et stort blad til midten, og nogle mindre blade til armene, og nogle små ærerne eller et eller andet som hat. Og sådan. Der er mange forskellige ting, man kan lave. Og det er altså bare fantasien, der sætter grænser, vil jeg sige.
Så jeg kan huske, at i efterårsferien, der lavede vi næsten altid kastanjedyr. Er det noget, man stadig gør? Præcis. Det gør man rigtig meget. Ja. Så man skal bare ud og finde et kastanjetræ. Så har du fundet sådan et der, så er det også til rigtig mange timer sjov. Så skal du have lidt forskellige pinde, måske, du kan bruge til det også. Og så er det ellers bare at lave små huller og tandstikker. Ja. Er også rigtig gode til, når man skal lave kastanjedyr. Ja. Der er masser af ting, man kan foretage sig inde på børnefyn.dk. Der har I jo altså masser af andre idéer. Har du andre ting i posen? Jamen, vi har for eksempel også, det vil vi også lægge ud, en opskrift på noget trylledej. Man kan lave sin egen trylledej, man kan også lave sin egen modellervoks. Ja. I stedet for at gå ned og købe noget af det der, hvor man også nogle gange tænker, hvad er det for noget lidt giftig stads, der er det her måske, det er ikke altid til at vide. Så kan man simpelthen lave sin egen ud af noget mel eller noget forskelligt. Altså trylledej har jeg prøvet at lave, men modellervoks, det har jeg aldrig prøvet. Modellervoks, det kan man nemlig også selv lave. Okay. Så der. Altså sådan helt grov, hvordan gør man det? Jamen, det vil ikke stå og røbe her. Der skal man simpelthen ind på børnefin.dk. Der skal man ind på børnefin.dk for at se det, så skal vi nok lægge opskriften ud. Det lyder som, der er masser af gode tiltag, og så snakkede vi jo om lige her, før der musikken kørte, at måske bare det der med at være sammen om at lave noget i efterårsferien, så er det måske mindre vigtigt, hvad det er, ikke? Jo, lige præcis. Altså, der er mange, man har sådan en tendens til at sige, nu skal vi lave alt muligt spændende, og børnene skal underholdes hele tiden, ikke? Og det behøver ikke altid at være så stort og så pompøst. Altså, man kan godt bare lave nogle små ting sammen og sætte sig omkring spisebordet og hygge sig lidt og snakke sammen. Samtidig med, at man laver et eller andet, ikke? Altså, jeg skal ærlig kende, jeg er lidt kuldeskær. Jeg er ikke så vild med den sæson, vi går ind i nu, der er så koldt. Men hvad der er drønhyggeligt, det er jo det der med, at det bliver tidligt mørkt, og man kan sidde med en kop te og stearinlys og hygge sig indenfor. Lige præcis. En kop varm kakao med flødeskum, ikke? Ja. Og måske har man lige bagt en lille æblekage eller et eller andet, så man kan sidde og hygge sig med, og så lave nogle sysler, små sysler. Og det behøver heller ikke at være så avanceret. Man kan også bare, nu ved jeg, for eksempel, jeg har en datter på 9 år, som hun elsker for eksempel at flette hår, ikke? Altså der kunne man jo også sidde og øve sig lidt på det i efterårsferien, for eksempel, ikke? Det er jo ikke nødvendigvis noget, der kræver så meget, men man er sammen om de her ting, ikke? Og så skulle jeg hele tiden sige, sådan et godt slag matadoren søndag eftermiddag i sterillysende skær. Det holder og altså stadig. Ludo også, ikke? Ja, Ludo, ja. Ja, det vil jeg komme tilbage igen. Det er i hvert fald hjemme hos os. Det er sjovt. Ja. Det var en fornøjelse at have dig på besøg. Jeg skal lige sige, man kan jo altså se mere om det hele, og løbende, der ligger jo også sådan, jeg skal sige, opskrifter og instruktioner op. Ja, der er mange af de ting, som jeg snakker om her i dag. Det har vi ikke fået ind på siden endnu. Det kommer her i den her uge, så det hele er klar til efterårsferien. Og man kan også gå ind og tjekke vores kalender. Der står også alle de ting, der sker med tidspunkter og priser og det hele. Og så like vores Facebook-side, fordi der ligger vi også op. Så kan man på den måde også følge med. Og det er altså børnefyn.dk. Mange tak for besøget. Therese Leander, stifter af Børnefyn. Tak for besøget. Selv tak. Vi elsker hele Sydfyn. Diablo.